Budo Musashi, ja, som er Johns Sensei's kan vi sige moderklub, ja, i England, hvor vi har fået lov at træne hans pensum, okay, og hans system. Ja. Der er klubber i Holland og to i Tyskland også, så er vi sådan den eneste, den danske. Ja, okay. Og så skynder jeg stille op i rækken igen, og så ligger jeg i mig. Altså, vi er bare 30 år, og vi er lige 25 i dag, cirka. Det er meget godt. Ja, det er meget godt. Med 25 graders varme. Vi er 60-70 medlemmer alt i alt. Der er nogen, der er gået af til fodbold lige fra sæsonen, men kommer tilbage. Vi træner hele året. Vi træner, altså minus skolens ferie, så træner vi et helt år. Men altså under idrætsforeningen, men altså er egentlig vores egen enklave. Jeg har kendt vores sensei i 7-8 years, maybe more. What? Known you for several years. Longer. Longer, okay. Okay, hold on. Do you remember? Probably 9 years. The history about a belt is not which then, or I think the way up till is the most important, yeah, the journey. Yeah. The journey, yeah. Because a belt is to keep your time. Yeah. I know honestly, on the way up, you're, yeah, looking at the belt colors. Yeah, you do that. But when you come up to the belt color, it doesn't matter. Mm. I like to go back and be white, yeah, to learn more. That's the history of black belt. Og husk mellemrummet, hvem jeg er nok.